Her ser I Jon. Jon er en meget glad dreng. Her ser I Mikkel. Mikkel bliver meget hurtigt vred, og han elsker at slås. Jon og Mikkel er bedste venner. Der er bøllerne. Nanna er ligesom Mikkel en meget vred person. Nicoline, ja, hun er bare en dum blondine. Og Emma, hun er bare ond. Jon elsker banan, og Mikkel elsker at se på Jon spise banan. Nu kommer bøllerne. Nanna har ikke råd til banan, selvom det koster 6 kroner i 7-Eleven. Hov, de tog Jons banan. Det finder vrede Mikkel sig ikke i, så han vil slå Nanna og bøllerne ihjel. Men her stopper vi lige filmen en gang. Vi kan jo ikke have, at de små 10. klasser får mareridt. Anyways, Mikkel slår bøllerne ihjel. Kønne er de i hvert fald ikke. Jon får sin banan, så det kan vi vel godt kalde en happy ending. Også selvom Mikkel jo har begået en dødssynd, men det gør vi jo alle sammen hver eneste dag.